ScrapData-appen fungerer som et personligt redskab, og du skal derfor oprette dig med brugernavn og adgangskode. Du behøver kun at skrive brugernavn og adgangskode en enkelt gang, fremover benytter du dig af en touchkode. Du er nu i menuen. Herfra kan du gå ind i de 4 forskellige kategorier. I kolonnen i højre hjørne finder du indstillinger og andre nyttige informationer. Du er nu klar til at benytte dig af appen. I vores scrapbog kan du skrive om dine daglige tanker og oplevelser. Du kan rate dagen fra 1 til 5, alt afhængig af hvor god den har været. Du kan både indsætte billeder, symboler, tekst og links. Det er dit eget private pusterum, som kun du kan se og planlægge. I vores scrapbog er der også en kalenderfunktion, hvor du kan gå tilbage og læse dine tidligere opslag. Det fungerer meget fint som et overblik, hvor du kan se, hvilke dage du har skrevet og hvilke dage du ikke har skrevet. I forummet har du så mulighed for at kommunikere med andre unge, der måske sidder i samme situation som dig. Det er selvfølgelig anonymt. De nyeste emner kommer frem som de første, og du har mulighed for at søge efter andre emner. Når du har valgt et emne, du finder interessant, kan du læse og kommentere på opslagene i dialog med andre. Det kan hjælpe meget fint som et virkemiddel til at se, hvordan andre måske sidder i samme situation som dig. I vores rådgivningsrum kan du så kommunikere med professionelle, der står til rådighed for at svare på dine spørgsmål. Det kan være alt, hvad du har på hjertet, som du måske ikke føler, at du kan snakke med andre om, eller andre ikke kan sætte sig i sted med. Og til sidst har vi så valgt at lave et univers med gode råd og oplysninger til forskellige situationer. Det kan være op til jul eller nytår, og hvordan familien måske reagerer på alkohol. Det var en introduktion til vores ScrapData-app.